Jeg vil nu forklare, hvordan man løser en ligning med x på begge sider af lighedstegnet. Her har vi en ligning, og vi kan se, der er x både på venstre side og på højre side af lighedstegnet. Det første man skal gøre, det er at hæve parenteser, hvis der er nogen af dem. Det er der i det her tilfælde. Og vi kan se, det er en plusparentes, da der står et plus foran. Og skal vi huske, at en plusparentes, den må man bare hæve. Så vi får 2x minus 8, som der står her. Og plusparentesen, vi skal ikke ændre fortegn, vi hæver den bare, plus 4x. Og minus 1 bevarer også fortegn. På den anden side af lighedstegnet, der har vi 7x plus 1. Det har vi gjort noget ved. Det næste, man så skal gøre, det er at reducere udtrykket herover lidt. Vi kan godt lige gøre det lidt kortere. Så vi kan se, at 2x plus 4x, det giver 6x. Så har vi minus 8 minus 1, det giver minus 9. Og så har vi 7x plus 1. Så har vi trukket det så meget sammen, som vi kan. Nu skal vi have samlet x'erne på den ene side af lighedstegnet, og tallene på den anden side af lighedstegnet. Lad os først få x'erne samlet. Der er det smart at samle x'erne på den side, hvor der er flest. Vi kan se, at vi har 6x på venstre side, men 7x på højre side. Der er altså flest x'er på højre side. Så jeg vil gerne have x'erne samlet herovre på højre side. Derfor så skal 6x fjernes, og det gør vi ved at trække 6x fra på begge sider af lighedstegnet. Så vi har 6x minus 9, og der skulle så trækkes 6 af x fra. Og det er lig med 7x plus 1 minus 6x. Det kan vi lige regne lidt sammen på. 6x minus 6x, det giver 0, og tilbage står der så minus 9. På højre side har vi 7x minus 6x, det giver 1x, hvilket er det samme som x. Og så har vi også plus 1. Så begynder det at ligne noget, vi kender. Så nu mangler vi lige at få tallene samlet på modsatte side af x, nemlig heroppe på venstre side. Så vi skal altså have fjernet det her 1-tal. Det gør vi ved at trække 1 fra på begge sider af lighedstegnet, da der står plus 1 her. Så vi har minus 1, vi har minus 9 og minus 1. Og det er lige med x plus 1 minus 1. Der er altså trukket x fra på begge sider af lighedstegnet. Så kan vi regne sammen. Minus 9 minus 1, det giver minus 10. Og x plus 1 minus 1, det giver x. Så løsningen på den her ligning er altså minus 10. Og bemærk, det er helt ligegyldigt, om man skriver x lig med minus 10, eller om man skriver minus 10 lige med x. Det er helt det samme. Lad os tage et eksempel mere. Her er en ligning, hvor vi også har x på begge sider af lighedstegnet, og vi har nogle parenteser. Parenteserne de står klistret op af hinanden, så de skal gange sammen. Og det gør vi ved at sige 3 gange 3 og 3 gange minus x. 3 gange 3 det giver 9. 3 gange minus x, det giver minus 3x. Så skal vi sige x gange 3 og x gange minus x. X gange 3, det giver 3x. Og x gange minus x, det giver minus x i anden. Så skal vi også have ganget parenteserne sammen på højre siden. Vi siger x gange 3, det er 3x, og x gange minus x,
det er minus x i anden. Og så har vi minus 1 gange 3, det giver minus 3. Og vi har minus 1 gange minus x, minus gange minus, det giver plus, så det giver plus x. Så kan vi reducere lidt på det på begge sider af lighedstegnet. Vi kan se her på venstre side, der har vi det eneste tal vi har, det er 9, så det kan vi ikke gøre noget ved. Men så har vi minus 3x og plus 3x, det giver 0, så det kan vi udelade. Og så har vi minus x i anden. Og det er lige med 3x og x, det giver 4x minus x i anden og minus 3. Det sker der ikke noget ved. Så skal vi have samlet x'erne på den ene side af lighedstegnet og tallene på den anden side af lighedstegnet. Så hvis vi samler x'erne herover ved de 4x, så skal vi sørge for at få minus x i anden væk, og det gør vi ved at lægge x i anden til på begge sider af lighedstegnet. Så vi siger 9 minus x i anden og plus x i anden, det giver 4x minus x i anden minus 3, præcis som vi har stående heroppe. Og så skulle vi lægge plus x til, også heroppe på højre side af lighedstegnet. Så kan vi trække lidt sammen på det. Minus x i anden plus x i anden, det giver 0, så på venstre side står der bare 9. Og det er lig med minus x i anden plus x i anden, det giver 0. Så har vi 4x og minus 3 tilbage. Så er vi næsten i mål. Så skal vi lige have tallene om på samme side af lighedstegnet. Så vi vil gerne have det her tal væk herovre fra, hvor der står 4x. Så vi lægger 3 til på begge sider af lighedstegnet. 9 plus 3 er lig med 4x minus 3 plus 3. 9 plus 3, det giver 12. Og det er lige med 4x minus 3 plus 3, det giver 0. Så skal vi have x til at stå alene, og vi skal huske, at der mellem 4 og x står gange. Så vi skal gøre det modsatte af gange. Vi skal dividere med 4 på begge sider af lighedstegnet. Så det giver 12 divideret med 4, og det er lig med 4x divideret med 4. Og vi kan regne det ud. 12 divideret med 4, det er 3, og 3 er så lig med 4x divideret med 4, x. Og igen, ligesom i den anden ligning, så om man skriver 3 lige med x, eller om man skriver x lige med 3, det er helt det samme.